Velkommen til Radio Kost. Vi er først med de største nyheder. Mit navn er DJ John. I denne weekend sender vi live fra Skårup Seminarium på grund af kampen om skolen, den store høring. Med på en telefon, der har vi undervisningsminister Jesper Guldbrandsen. Og Jesper, hvordan synes du weekenden har forløbet? Ja, men generelt så er det jo udmærket, at vi er kommet til enighed om fremtidens skole. Men jeg synes jo stadig, at situationen er uheldig. Men lad os komme videre. Men du blev udsat for en del kritik her undervejs. Hvordan har du det egentlig med det? Jamen altså, det er jo... Medierne er jo gode til at dreje det, man siger, og jeg har jo ikke fået en reel mulighed for at udtale mig igen om det samme emne. Okay. Hvad mener du så egentlig om det endelige resultat? Er det noget, du kan bruge, eller har du tænkt dig at træde tilbage som undervisningsminister? Nej, jeg har på ingen måde tænkt mig at træde tilbage. Jeg har stadig vælgerne i ryggen. Vi har stadig et markant flertal blandt befolkningen, og vi fortsætter den samme linje, og vi glæder os til at se, hvordan den nye skole kommer til at virke. Så alt i alt, så er du okay tilfreds med resultatet? Jeg havde selvfølgelig håbet, at vi kunne komme udenom det her. Jeg mener, vi havde en fin plan på skrivebordet, men ombudsmanden mente det anderledes, og derfor så måtte vi jo den her vej igennem. Og det er udmærket. Hvilke ændringer vil du så gøre ved skolen i fremtiden? Det spørgsmål forstår jeg ikke. Ja, okay. Tak til herre undervisningsminister Jesper Guldbrandsen. Det er altid en fornøjelse at have dig igennem. Det var ordene fra undervisningsminister Jesper Guldbrandsen. Her på Radio Kost siger DJ John tak for en helt fantastisk weekend, og jeg håber vi ses igen en gang. Ha' en FFD Funky Fresh Day. Det spørgsmål forstår jeg ikke.